Okay, vi prøver lige at få det her til at fungere først. Ikke derfra, nej. Sådan der. Okay, yes. Hej Natasha, du har fået en case, der handler om Gitte. Og først skal du redegøre ganske kort for Gittes fysiologiske tilstand, og du har fået nogle bilag til. Ja. Yeah. Og ud for Gittes meget aktiv dagligdag, så kan vi se i forhold til den her figur, at altså vi har udregnet hendes kondital, og det har vi udregnet ved, at hendes maksimale ildoptagelse, og omregnet det til milliliter, den er så 3230, og så har vi divideret med hendes kropsvækst, kropskilo, og det giver så 62,11 milligram minut per kilo. Og det vil sige, at hendes kondital er altså 62,11. Så i forhold til den her figur, så ligger det meget godt i forhold til det her med langdistance her, at den ligger her. Hun ligger måske lidt i underkanten i forhold til de andre langdistanceløbere på eliteplan. Yes. Men hvis man så ser det ud for den normale befolkning, så kan vi i hvert fald sige, at hun har et meget højt kondital, da hun ligger i den her gruppe 30 til 39 og har et kondital på over 48 i hvert fald. Vi ved, det er 62. Så i og med, at hun har det, så kan vi sige, at hun har et meget højt kondital. Så i casen står der også, at Gitte, hun døjer med det her smerter i knæet. Det er måske en knæskade, hun er ved at få sig, men det stopper hende altså ikke fra at løbe de her 12 gange om ugen, eller træne 12 gange om ugen, som der står, hun gør. Hvilket så ligesom på længere sigt kan medføre til en måske længere vej knæskade. Og så hun har ikke haft menstruation i lang tid, hvilket kan komme med, at hun træner så meget, da kroppen ikke har nok fedt til at producere menstruation, eller hormonerne, ikke? Og det har måske også medført, at hun har besluttet, hende og hendes kæreste har besluttet, at de ikke skal have børn, fordi de ikke har tid til det. Og så for at finde ud af hendes body mass index, så har vi valgt at bruge den her formel, som er kropsvægten i kilo, divideret med højden i meter i anden. Og nedunder så ses jo det, vi har gjort her, og det har vi altså udregnet hendes BMI til at være 17,58. Og så kan vi se i den her figur nede i hjørnet hernede, at når et BMI på under 18,5, så er det altså undervægtigt. Så, men i forhold til BMI, så skal man stadig være kritisk i forhold til, det siger ikke noget om, hvor mange muskelmasse man har i kroppen, da den ikke tager det med. Så går vi videre til spørgsmål 2. Og Kevin, kan du, jeg kan ikke pause den, kan du skitsere et træningsprogram, som Gitte skal starte med at følge, hvis hun vil i gang med at træne til det løb, hun er tilmeldt, og hvordan kan du justere programmet undervejs? Jeg ved ikke, om jeg gør sådan her. Jeg ved ikke, jeg har ingen idé om, hvad jeg gør lige nu. Kan du? En pause? Der. Så skal vi lige ind på det her. Sådan. Perfekt. Yes, her kan man se, hvordan Gittes træningsprogram kommer til at se ud på en uge, og det er den første uge, vi ligesom sætter hende i gang med det her program. Og alle dage, de starter med opvarmning, hvor det er sådan en stille og rolig lund på cirka 30% løb. Og ja, man kan se her, hvordan vi har lavet vores træningsprogram, og jeg vil komme ind på, hvorfor vi har valgt at gøre sådan, som vi har gjort. Og om morgenen, der har vi valgt, at Gitte, hun skal lave højintensitet aerobt løb, hvor hun løber mellem 70-80%, og det er så hun løber... Intensiteten er 70-80%, ja, intensiteten er 70-80%. Hun løber 2 intervaller af 6 minutter med 2 minutter pause. Og grunden til, at vi har valgt at lige vælge det her, at det skal være morgen, det er fordi ud fra casen får vi at vide, at Gitte, hun løber en længere tur om eftermiddagen om aftenen i forhold til, hun gør om morgenen. Så vi har prøvet sådan at tage hendes behov med i vores træningsprogram og ligesom tænke over, hvad er det, hun normalt har gjort, og så indsætte det, så det passer til vores program. Og så om aftenen, der har vi sagt, at hun skal lave aerob træning til moderat til høj intensitet løb på 5 km, som ligesom fornemmer, hvordan det er at løbe de her 5 km, som hun også skal til sit crossløb. Tirsdag, der er det så lidt variation, så løber hun 6 intervaller af 2 minutter og 40 sekunder pause.
Sådan gør i 3 dage, der træner hun uden stop, mandag, tirsdag, onsdag. Torsdag, der skal hun om morgenen have den her lille gåtur, sådan så hun kan få lov til at restituere lidt. Fordi det kan ikke lade sig gøre, at hun skal træne 12 gange om ugen. Det er simpelthen for hårdt for alle personer. Så der er også lidt restitution og lidt forskelligt form for træning. Og onsdag er den eneste dag, hvor vi har valgt, at hun skal lave noget bentræning i form af squats, box jumps, lunges og sådan få noget mere muskelmasse især i benene, da hendes BMI er meget lav, og hun har brug for noget ekstra muskelmasse til at klare det her. Vi har valgt at lave vores træningsprogram ud for de her ud fra den her tabel 4.4, der fortæller noget om pulsfrekvens og maksimal puls. Vi har valgt, at hun skal lave sin intervaltræning i lange intervaller, og det er primært den, der hedder løb 6 minutter med 2 minutter pause, da vi synes, det giver mest mening, når distancen alligevel er, altså 5 km er ikke helt vildt langt, men det er alligevel langt nok til, at man ikke kan nå at arbejde anaerobt hele vejen. Og så her har vi også ligesom set, hvordan er det, hvad er det, der er hendes fokuspunkter i det her løb, og det er jo ikke primært, at hun skal være hurtighed og udholdenhedstræning. Selvfølgelig er der noget udholdenhedstræning, det er klart, men generelt så vil hun ligge på noget der hedder moderat intensitetstræning og høj intensitet omkring der, altså hendes maksimal intensitet vil ligge på 80-90, meget gerne 80-90% hele vejen igennem løbet. Nå, Kevin, så mangler du lige at snakke om, hvad hun skal gøre de efterfølgende uger, for hun skal vel ikke føre det her program alle 8 uger? Nej, det er selvfølgelig klart, at sådan som jo længere hun kommer hen i det her program, træningsprogram, og jo hurtigere hun lærer, hvordan sådan noget intervaltræning fungerer, så efter 3 uger, så vil vi godt have Gitte til at stige i intensitet, og intervallerne, hvor intensiteten stiger til omkring 90-100%, og når hun kommer hjem fra arbejde, så skal hendes løbetur også stige i intensiteten. Så i stedet for at det er det her moderate tempo, så bliver det noget høj intensitet, så hun kan mærke, hvilket tempo hun skal ligge på, når hun skal løbe de her 5 km. Og i forhold til hendes styrketræningsdag, som ligger der onsdag eftermiddag, så skal hun ændre sin bentræning til lidt flere gentagelser med sæt. Så det ligger måske på 3-5 sæt, men hendes repetitioner, det skal ligge omkring 8-12, for at hun kan begynde at putte lidt vægt på og få noget mere muskelmasse på benene. Okay så. Jeg håber, den er stoppet. Bare lidt spørgsmål. Og du skal også give en vurdering af, hvilke af de 2 discipliner Gitte som udgangspunkt er bedst egnet til. Ja, og det vi kan se i Gittes muskelfibertal, som vi fik i casen, det er, at hun er flest type 2, og der har hun 61%, og det er de muskelfibre, som kaldes de hurtige. Det er den her gruppe herover. De kaldes de hurtige og eksplosive muskelfibre, og de er også de hvide af dem, som står hernede. Vi ved, at hun før har løbet de her lange løb, og hun nu gerne vil prøve at løbe et kortere crossløb på 5 km, og derfor vil hun nok også være god til det, da hun stadig er vant til at løbe de her lange distancer, som hun har gjort før, men hun har faktisk flest eksplosive muskelfibre. Så man kan måske sige, at hun vil være god til hun måske kunne egne sig godt til den her 5 km distance og gå efter en rimelig god tid, måske på omkring de 20 minutter, det er i hvert fald en god tid for kvinder, fordi hun er flest type 2. Så prøver vi at finde her. Og vurderer, hvordan Gitte gennem sin kost kan optimere sin præsentation, hvis I skulle vejlede hende, og hvilke konsekvenser kan det have for hende, hvis hun ikke følger jeres råd. Yes, vi ved, at energibalancen opnås, hvis energiindtagelsen svarer til energiforbruget. Og hvis indtagelsen af energi er mindre end forbruget, vil der opstå negativ energibalance, og det vil så resultere i, at man tager fra kroppens egne energilager, som er fedt og glykogen, samt nedbrydning af protein. Og i casen kan man se, at Gittes daglige energiforbrug ligger på 2.300 kalorier om dagen,
Og det svarer til, ud fra vores bilag her, på hendes daglige energiforbrug, hvad det meget gerne burde være. Der burde det meget gerne være 2.600 kalorier, så vi kan umiddelbart se, at Gitte hun har et kalorieunderskud på 300 kalorier om dagen. Og det kan faktisk resultere i et vægttab på 500 gram om ugen, hvilket hun ikke er interesseret i, for der vil helt sikkert også ryge noget af hendes muskelmasse. Vi vil umiddelbart sige, at Gitte hun skal ligge på et kalorieindtag på 2.600 kalorier om dagen, så det går i et med energibalancen, og der er en balance mellem det. Og det skulle bestå af 60-70% kulhydrat, 20-25 gram fedt og 10-15 gram protein. Så hvis hastigheden er for lille, det er stofskiftet, ikke? Ja, og omkring stofskiftet, så hvis hastigheden er for lille, så er kroppen i underskud af energi, og kroppen vil dermed opbygge depoter. Og hvis hastigheden er for stor, så er kroppen i energiunderskud, og så vil kroppen tage på kroppens depoter, ligesom det gør her med Gitte. Hvor Fordi det tager hun ligger i underskud, depoter. eller hvad? Ja, netop fordi hun ligger i 300 kalorier underskud. Hvad vil der så ske, hvis Gitte ikke følger jeres råd? Jo, det der vil ske, det er, hvis man kigger på den her kvindelige idrætstriade, så vil hun kunne få amenorrhé, hvilket er manglende menstruation over længere tid, og det opstår, fordi at hendes fedtprocent er så lav, at kroppen ikke kan producere hormonerne FSH og LH. Og i og med, at de ikke producerer det her hormon, de her to hormoner, så vil hun heller ikke kunne få børn. En anden konsekvens kunne også være knogleskørhed, som sker, når hendes BMI er for lavt, og derved der ikke er nok fedt i kroppen, hvilket så er forklaret i, at østrogenniveauet bliver så lavt, at det kan medføre den her udenbliven menstruation, som så går ud over knoglemineraltætheden. Vi ved også, at Gitte hun er 35 år, hvilket gør, at hun faktisk ligger i den her aldersgruppe, hvor at... kan du ikke lade være med det der? Hvor at knoglenedbrydningen er større end knogleopbygningen. Så i og med at hendes knoglenedbrydning er større, når hun er 35 år, så vil hun også have større risiko for at få den her knogleskørhed. Og den sidste ting, der står i den her idrætstriade, det er det her med lavere energitilgængelighed. I og med at hun ikke får nok at spise, så kan det jo så være, at hun ikke får nok energi, hvilket så vil medføre, at hun er træt. Det kan også medføre en spiseforstyrrelse, i og med at hun ikke fokuserer nok på, at hun skal have nok at spise. Ja, 2 sekunder. Diskuter, hvorvidt Hanne kan siges at lide af træningsafhængighed, eller en spiseforstyrrelse, eller begge dele. Hvor går grænsen mellem træningsafhængighed og eliteidræt? Ja, og her har vi kigget på de 7 kriterier, som vi har fået. Og især etterne, der handler om større motionsmængder, er nødvendigt for at opnå samme effekt. Det vil sige, at hun er en af de her kriterier, som hun udfylder. Også det er fordi hun i længere tid har været langdistanceløber, og nu har hun i tankerne om at løbe en triathlon, hvilket også kræver en del optræning til sådan en løb. Så der skal helt sådan ske noget nyt, nogle nye mål, for at hun ligesom kan blive tilfredsstillet. Og femmeren, der bruges meget tid på aktiviteter, og det er jo det med, at hun træner 12 gange om ugen. Så der kan vi også godt sige, at hun bruger rigtig meget tid på det her med træning, og hendes kæreste har fravalgt en baby. Det kunne også være på grund af denne her meget travle hverdag med motion. Og så har vi også kriterie 7 af fysiske eller psykiske problemer. Og der kan vi jo sige, at på grund af hendes knæskade, der bliver hun ved med at presse sig selv, og det kunne godt være et tegn på træningsafhængighed. Og omkring spiseforstyrrelsen, der kan vi sige, at hendes kropsvægt, den ligger under 15% under normalvægten, og i forhold til, at hun jo er en meget tynd dame, trods hendes højde, så er hendes fedtprocent lav, og hun udtaler selv, at hun ser sig selv som sådan lidt for tyk person. Og ja, Gitte passer ind i den her kategori, da hendes kropsvægt er meget lav i forhold til det gennemsnitlige. Og hvad så med den her? Der har vi tænkt lidt, at lige siden hun var barn, har hun altid dyrket motion, og det har sådan ophobet sig i forhold til træning. Her hvor der står hyppig sund motion, og der er det stadig sundt hvor at lave noget træning, og så har hun ligesom haft de her års pauser, hvor hun ikke har trænet, og så er hun igen begyndt at lave noget langdistanceløb, og jeg tænkte lidt, at det kunne have noget at gøre med, at hun vil løbe sådan
12 gange om ugen, da hun... Så det du prøver at sige, det er, at hun har lidt måske begge ting. Ja, det er det, jeg vil komme frem til.